Hej, jeg hedder Hanne. Jeg kommer fra Servicehundeforeningen. Vi er en forening, der uddanner servicehunde til psykisk sårbare. Og jeg vil i dag fortælle lidt om, hvad sådan en hund skal kunne, og hvordan man bruger den. Og jeg har en hund med i dag, som jeg har i træning, som hedder Holger. Og han bliver trænet i de færdigheder, som en servicehund skal kunne, for at hjælpe en psykisk sårbar. Og jeg vil gerne vise jer nogle af de øvelser, og jeg vil også gerne fortælle, hvorfor de skal kunne nogle specielle færdigheder. Det er sådan, der er langt imellem hunde, som kan blive til servicehunde, fordi det kræver et rigtig godt gemyt, at de er meget føjelige, og de er meget samarbejdsvenlige. Og så kræver det, at man kan få meget disciplin på dem, at de kan sidde stille ved siden af en, ligesom Holger gør nu, selvom vi er ude i naturen, og at de kan arbejde, hvor der sker mange forskellige forstyrrelser. Det jeg vil starte med at vise, det er, at hundene de lærer sig noget at give tryghed, fordi de mennesker, der skal have de her hunde, de lider tit af uro og angst. Så nu vil jeg vise, hvordan at Holger han har lært at give mig ro og få min puls lidt ned og få sænket skuldrene lidt. Det gør jeg ved at sige mærke. Mærke. Så lægger han sit hoved ind over mig. Ja, mærke. Og han har højere temperatur end mig, så der kommer sådan en god varme og ro i kroppen. Det kan man gøre, hvis man får angst i bus eller tog eller til et møde. Og når han så slutter øvelsen, så har jeg sådan en kliklyd, og så ved han, at han får en god bid. Det kan være, at man har brug for, at de sidder ind imellem benene. Så siger jeg igen, sit, sådan, og så siger jeg mærke, og så lægger han sit hoved her, mærke. Og på den måde, så kan han støtte mig i bus og tog, så fylder han heller ikke så meget. Og hvis han har brug for at ligge ned, så kan jeg sige dæk. Ja, dæk. Dæk. Så kan han ligge her med benene, og så har jeg hans fokus. Og det er sådan nogle hunde, vi leder efter, som naturligt gerne vil samarbejde med deres menneske, og som gerne vil kigge på deres menneske, når de samarbejder. Det er det, der giver tryghed, og så føler man, at man har en rigtig god kammerat, der kan støtte en i det offentlige rum blandt andet. Udover det, at hunden kan ligge ved siden af en, og den kan kigge på en, og den kan lægge hovedet ind over skødet, så kan den også, hvis man bliver bange, sådan dutte en. Hvis jeg nu får dårligt, så kan den op og dutter mig. Ja, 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 dygtig, ja, dygtig. Godt. Hvis jeg sådan får hurtig vejrtrækning, eller jeg sådan ryster lidt. Ja, dygtig. Ja, dygtig. Så får jeg sådan et dut med næsen. Det bliver han trænet i. Det er meget vigtigt, at en servicehund den arbejder af lyst, at den selv har valgt at arbejde sammen med sit menneske, fordi den synes, det er rigtig rart og sjovt, og den er motiveret til at samarbejde. Og derfor bruger vi meget belønningsmetoden, hvor vi leger med belønningerne og giver ham belønning for de øvelser, han udfører. Så her vil jeg lige vise, hvordan vi leger meget med vores servicehunde, og det lærer brugerne også at gøre. Jeg skal lige have den her smidt der. Det er fint. Så jeg har en godbid, og så kaster jeg den, og så siger jeg, ja, tag den så. Og så roser jeg ham for at tage den. Ja, kom med du. Ja, tag den så. Det er en af de øvelser, som vi lærer brugerne, så hunden synes, det er sjovt at være i frifasen og komme hen til sit menneske igen. Alle øvelser bliver sagt med meget venlige kommandoer. For eksempel, hvis vi skal dække hunden af, så siger vi dæk. Dygtige, og roser dem og giver en god bid. Og hvis hunden skal blive liggende, og vi skal gå væk fra den, så laver vi dæktegn, blive. Og gå væk fra den, og kan snakke, og vi ved, at vores hund ligger der, og kan lave nogle ting, og så kan vi gå tilbage, blive. Og så giver vi hunden en belønning for at ligge ned, så vi giver den belønning, mens den ligger. Dygtig. Og så roser vi, mens den ligger ned, så den bliver glad for at være i dæk. Og så siger jeg fri. Det var godt, fri. Og når jeg klapper på låret, så kommer hunden på plads. Dygtig. Og vi giver en god bid. Der er mange, der har behov for at blive skærmet lidt mere af, end at den her, Holger, end at den bare sidder på siden. Og der har vi en øvelse, hvor den skal sidde foran. Kom, foran. Og så sidder han der, hvis der nu kom nogen. Kom, Holger, kom, sig det. Dygtig. Det var godt. Jeg skal lige have en god bid. Sådan. Hvis der kommer nogen tæt på, så har jeg en automatisk afstand til dem,
fordi at min hund sidder foran mig. Og så kan han også touch mig. Ja, sig det. Buddy. Dygtig. Godt. Dygtig. Buddy. Buddy. Skal de spise? Ja, en gang til. Ja, buddy. Ja, buddy. Ja, ej, hvor er du dygtig. Og så roser vi. Der er mange, der har behov for ligesom et skulderklap. Så er det, den lige dutter på mig. Ja, dygtig. Igen. Sit. Blive. Den her bliver brugt, hvis der er en dør eller et vindue, man er utryg ved. Så kan man hunden, eller man kan mærke på hunden, hvis der sker noget bagved. Det er lidt ligesom at have øjnene i nakken. Blive. Og når jeg er færdig med øvelsen, så siger jeg dygtig. Og giver en god bid. Dygtig. Det var godt. Det var godt. Ja, du er så god. Dygtig. Kom. Plads. Dygtig. Der er også mange, der gerne vil kunne blive skærmet af bagved. Og så siger jeg bagved. Dygtig. Sit. Blive. Så har jeg ham siddende her, og hvis jeg nu er i en kø i et supermarked, og jeg skal gå frem, så siger jeg blive. Og så kan dem, der står bagved, ikke komme så tæt på mig med deres kurv, og så kan jeg rigtig stå og føle mig tryg ved, at jeg har min hund bagved mig. Og når øvelsen er slut, så vender jeg rundt og giver en god bid. Hvis jeg for eksempel kommer gående og får det rigtig dårligt, og forestiller mig, at en bruger får et angstanfald eller får uro, og har brug for ligesom en kugledyne, så sætter jeg mig ned indover, og min hund ligger sig ind over mig. Og hvis jeg græder, så dutter han. Ja, dygtig. Ja. Dygtig venne. Dygtig. Og så har jeg hele hundens krop ind over mig, og den tyngde, som han nu vejer, og det er altså sådan 27 kilo, der trykker mig. Så det er rigtig dejligt. Jeg håber, at Holger og jeg har været medvirkende til, at I har dannet jer et indtryk af, hvor vigtig et hjælpemiddel en servicehund er, og hvordan den bliver trænet, og hvad den egentlig kan, og hvordan den kan støtte sit menneske, også i det offentlige rum. Hvis det her har vakt jeres interesse, så er I meget velkommen til at gå ind på vores hjemmeside, hvor I kan læse mere om Servicehundeforeningen og vores dygtige hunde.